Hej og velkommen til. Her er Noel Christensen fra Cykelstart.dk, og i den her video der skal vi kigge på en gulvpumpe fra Crank Brothers. Modellen her, den hedder Stirling, og det er Stirling er faktisk en hel serie, hvor der også er håndpumper. Modellen her udført lækre materialer med en solid fod her i aluminium. Så har den selvfølgelig et pumpehoved, som pumper alle de gængse typer. Den har sådan en lille låsefunktion her, så du kan låse pumpehovedet fast på ventilen, når du pumper. Det er en stor fordel. Så har den et stort manometer hernede i bunden, hvor du kan aflæse dit dæktryk. Super fedt, uanset om du kører mountainbike eller anden vej, særligt hvis du nørder lidt dæktryk. Så har den sådan en high power eller high volume switch hernede, hvor du simpelthen lige kan vippe den her arm, alt efter om det er en landevejscykel eller en mountainbike. Og så det vil sige, om du skal have masser af luft, eller om du skal have højt dæktryk. Det er også en stor fordel, at man lige kan skifte mellem det, så ændrer den simpelthen, hvad skal man sige, opbygning af luftkammeret. Men en rigtig, rigtig fin pumpe, og den har lige en sidste funktion, vi lige skal have vist her. Den har nemlig her. Har det lige gemt lidt forskelligt, så du kan pumpe ungernes badebolde og hvad man nu ellers må have derhjemme. Det er en ret fin feature, som ikke ret mange, man ikke ser på ret mange pumper. Og det er simpelthen lige gemt herinde i selve håndtaget. Så en rigtig fin pumpe, som kan pumpe jamen, nærmest alt, hvad der kan komme luft i hjemmet. Tak for at du så med. Hej.